I sidste uge her, der var om at kigge, der stod vandet, det stod herop til. Så lige en 4-5 cm fra at gå ind ad døren. Stormflod giver problemer for huse tæt ved vandet, og det er træls at rydde op og slås med forsikringen, når boligen står under vand. Det prøvede Lars Pape i 2016, da hans sommerhus ved Føns var udsat for en 100-års hændelse. Og der kom der ca. 30 cm vand ind i vores sommerhus. Og ja, med det i mente, der tog vi fat i kommunen og spurgte, om vi kunne få lov til at hæve det. Lars Pape er smed, så han udtænkte sin egen konstruktion. Det er sådan noget, man kan, når man er smed. Det er sådan noget, man kan som smed, ja. Hele sommerhuset er blevet sat på en stålkonstruktion, og så er det ellers hævet 30 cm over det gamle niveau. Den måde, at det blev gjort på, det er selvfølgelig det, der er blevet sat lagt nogle vanger på tværs ind under huset, og så en langsgående vange her, der så er blevet boltet sammen. Så er vi løftet med dunkraft herinde under i alle fire hjørner. Benene er blevet boltet ind under og gravet et fundament og støbt fast. Og så står huset, som det skal. I sidste uge, da stormfloden ramte Fyn, var området, hvor Lars Pape har sit sommerhus, en stor sø. Flere sommerhuse fik vand ind, men Lars Papes konstruktion reddede ham fra endnu en vandskade. Han har selv monteret sin egen prototype, og han anslår, at han vil kunne lave tilsvarende løsninger for andre for 50-60.000 kroner. De gamle sokler, som huset stod på i sin tid, de fulgte sådan lidt med huset op og hænger faktisk stadigvæk i den gamle konstruktion. Men de støtter ikke noget? De hænger der bare. En god investering, mener han. Man har jo et problem, hvis man får vandskade ret mange gange, og forsikringen skal ind over, så var det ikke ret mange gang inden, så en selvrisiko op på faktisk samme beløb, som det koster at hæve huset. I siden Strandby ved Odense Fjord er borgerne efterhånden vant til de truende vandmasser, og de hjælper hinanden med at forblive tørskoede. Det kan du nok se. Jeg tror ikke, vi skal lige gå hen. Men Lars Pape har valgt en mere permanent løsning, for begrebet 100-års hændelse tror han ikke på i fremtiden. Hvis ikke vi får gjort noget ved klimaet, så er det, man kalder en 100-års hændelse nu, det er jo om 100 år, så er det en hændelse, der sker hver år. Det vi så havde her for lige godt en uge siden, det er jo så det, man har kaldt en 20-års hændelse. Og der var vi jo så heldige, at vi havde noget at få hævet vores hus, så det er noget lige nøjagtigt at ikke komme ind i huset.